Hej, ja, det er sådan virkelig lang tid siden, jeg har lavet en rigtig video, hvor det ikke bare var en åndssvag stop motion. Men jeg tænkte, jeg vil lave en video i dag. Okay. Og først vil jeg vise, hvad jeg har købt. Og jeg har købt de her små sløjfer i Netto. Så faktisk var til hunde, men det er sådan små spænder. Og de passer perfekt til hende. Og ja, så vil jeg give jer et lille tip, hvis I har en type 4 krop til jeres polyp. Hvis jeres hænder bliver ved med at falde ud, så vil gå mine sådan gør, men ja. Så har jeg en god idé til, hvordan du kan få dem til at sidde fast, sådan så de ikke bare rører ud og bliver væk. Så ja, hvad du har brug for er bare din hånd, noget tape og en saks. Så ja, det jeg lige har tænkt mig at gøre med den her, er så bare at putte noget tape på. Ikke særlig meget, fordi så bliver den bare alt for stor. Bare lige sådan en omkring sådan der. Klip det ekstra af. Så fast med fingre. Pretty much sådan der. Sådan der. Din hånd har nu tape på. Og så sidder den meget bedre fast. Den er meget bedre. Så det er en super god idé, hvis den bliver med at ryge ud. Og ja, hvis det bliver for meget, kan du bare klippe lidt af og sådan noget, så skal den ikke gå. Så ja, det var bare min video. Hej.